fordi det er ikke mig, der skal til at løfte noget herinde i studiet. Joachim, skal du lige have en hapser, inden vi går ud på gulvet? Ja, det behøver jeg ikke. Så længe der ikke er nogen, der tager den. Fordi skal nok være, jeg kan ikke røre ved din tallerken. Så kom jeg vokser med mit liv, Joachim. Det lover jeg. Ej, det er jo skruet. Kom lige med her. Ja, hvad har I fundet ud af? Jamen, jeg har fundet ud af, at jeg lige vil finde ud af, hvor stærk du egentlig er. Ja, okay. Er der noget herinde i studiet, du ikke kan løfte? Kan du godt lige kigge dig lidt omkring? Nej, det tror jeg da ikke. Du kigger meget på de der sofaer. Jamen, nu tænker jeg, fordi det er jo sådan lidt det, der er studiet, så jeg tænker, det, er det det, jeg skal der løfte? Der er mange, jeg godt der sidder. Vi har publikum, vi har mange stole, vi har, altså, Amalie har ikke også et sted. Oh. Felix er her. Er der noget, du vil sige, du ikke kan løfte? Nej, men jeg kan se, jeg kan løfte dig. Det er i hvert fald nemt nok. Hold da op! Ej, det virker let. Kan du løfte Felix også? Ja, det kan jeg nok. Så godt, prøv lige at gå og løfte ham. Ja. Hva? Skal jeg gå og løfte Felix? Ja, bare gå og løfte Felix. Inden jeg får for meget ned i maven, Jørgen. Ja. Men jeg vil altså op i strakbarm, så. Kan du det? Hvis jeg lover, jeg er helt stiv. Puh. Det er kun 78. 6, 78. Ja. Det er jo sådan noget, man normalt lige skal træne. Jeg er forsikret. Nej, jeg har det lige. Er du klar til at... Okay, op. Oh my god, ja, godt Marley. Okay, nå, men altså... Okay. Det var spontant, ja. Det var meget spontant. Kom du tilbage på det interview, så? Ja. Altså, jeg er lidt rystet og bange for, at du løfter mig mere. Du vil lige aftale en pause for at løfte mig. Marley vil gerne løftes, men det tror jeg ikke, du skal gøre. Nej. Han kan. Sød lille hund. Det er kun en mennesker. Hvor meget træner du? Jamen, jeg prøver at få trænet en minimum 2 gange om ugen. Men det bliver tit til 3 eller 4. Men det er en travl uge, så 2 gange. Du er lidt forpustet nu alligevel. Ja. Er du dårlig form for tiden? Åbenbart. Åbenbart? Okay. Men altså 2 gange om ugen, hvad er det, du træner så? Og hvor gør du hen? Inde på borgen i det der? Ja, altså faktisk må man jo sige, at borgen, måske overraskende nok, har et faktisk meget fint fitness. Der er i hvert fald, hvad jeg skal bruge. Der er en stang og en masse skiver. Ja. Og det er sådan set bare det, jeg skal bruge. Okay. Er det også et sted, hvor du så inde på borgen markerer dig ligesom over for nogle af de andre politikere? Er det sådan bevidst, du går op? Nu ved jeg bare, at ham og ham sidder deroppe. Nu går jeg op. Så går jeg op lige og putter 200 kilo på i bænkpres og så... Nej, det er det ikke. Det er meget sjovt motionscenter. Det eneste motionscenter, jeg nogensinde har været i, hvor der står et klaver derinde. Ja. Så det er jo, jeg tror, mange af dem, der ligesom kommer derinde, det er jo sådan folk, der kommer fra hjem med klaver. Så der sidder tit folk og spiller musik, mens jeg ligger der og oser på med vægttræning. Det har jeg aldrig oplevet før. Jeg er nødt til lige at spørge dig. Kan du løfte den der sofa? Ja, så hvis... Det kan jeg jo nok godt, men... Du ved ikke, du tør ikke? Jamen, jeg ved ikke, om jeg ikke tør, men altså, hvordan skal jeg... Det er en meget fin dyr sofa. Jeg tror, den koster 70.000 eller et eller andet. Jamen, altså, tung er den ikke, men... Den er ikke tung? Nej, det er den ikke. Jeg tænker, at mig kan jo godt løfte et sofa. Er det rigtigt? Jeg tror, sofaen vejer mere end Felix. Jeg tror ikke, du kan. Nej, jeg tror faktisk, Felix vejer mere, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, hvad så med cyklen, så? Ja, den kan du sagtens løfte totalt ligegyldigt. Ja. Nå, jeg kan da godt se, om jeg kan løfte den. Kan vi lige se, hvor stærk jeg er, og se, om jeg kan løfte den her prøve. Cykel? Men hvis du ikke kan løfte den cykel, det kan flot tage. Ja, prøv lige at se. Ej, hvor er det flot. Det er godt. Okay. Jeg har hørt noget andet. Ja. Jeg har nemlig hørt, at Joachim han kan noget med stegepander. Rasmus Nør, kom lige herud. Giv en hånd til Rasmus. Hej, flot fyr. Tak. Og velkommen. Velkommen. Ja. Altså, nu er det bare lige for ekstra. Ja, I kan jo hilse på hinanden. Tror du kan bøje sådan en her? Altså, det ved jeg ikke. Folde sammen. Folde sammen? Ja. Altså, jeg siger det her jo ikke sådan... Jeg havde jo troet, at Joachim kunne tage sådan en støbjerns stegepande. Det kan jeg ikke. Fordi den her... Det er for dyre. Vil du prøve at se? Kan du, Rasmus, overhovedet? Det er ikke bare hanklen. Det kan jeg måske godt, faktisk. Kan du? Okay. Må vi se? Også, du også kan det. Det er jo ikke bare hanklen, der skal bredes af. Pas du på dine guitarhænder og dine guitarfinger. Din turné er lige startet. Ah, det kan jeg. Kan... ikke bøje den. Felix, så prøver du. Ja. Men den kan bøje mig. Jeg har lidt fugtige fingre, så jeg kan ikke, men ellers så kører jeg op. Joachim, gider lige folde den der først? Det tager lige et par sekunder, fordi den er sådan lidt... Marley, pas nu på. Jeg går herover. Ja, det gør jeg. Ja. Okay. Ja. Mand folder stegepanden. Du så det først her i weekend. Det er det, man ligesom har... Tænk, hvis det var Per Stig Møller, det her. Ja. Nej! Ham vil jeg ikke folke sammen. Men det er jo ligesom...
Det er jo en meget nem måde, når man har spist det her sådan store måltid, ikke? Og man skal brænde nogle kalorier, så tager man lige sin stegepande derhjemme. Ja, det er i hvert fald en nem måde at tage opvasken på. Kan du løfte Rasmussen her? Ja, det kan jeg godt, men jeg vil ikke løfte på Rasmussen. Jo, løft ham der lige. Jeg tror ikke, du kan. Du kan ikke løfte ham der lige. Jamen altså, Rasmussen løfter. For guds skyld, det er begge vores gæster. Okay. Det er begge vores gæster. Jeg synes.